Jeg vil fucking sige til alle jer, der disliker alle mulige videoer. I er mega pisse irriterende. Især dem, der har disliket mine videoer. Jeg hader jer. Okay, fat. Og I skal ikke dislike alle mulige andres videoer, bare fordi den er dårlig. Gør det fordi, hvis de har puttet noget forkert musik ind, eller den forkerte baggrund, eller har lavet en forkert video. Det er lige meget, om de siger noget forkert eller ej. Fuck jer. Okay, I må aldrig nogensinde dislike nogen video. Altså YouTuber vil blive meget mere glade, hvis I lader være med dislike. Det gør mig rigtig glad. Det gør mig rigtig lykkelig faktisk. Hvis I gjorde det for mig, så ville jeg like hele verdens videoer. Okay? Sagt hjemmeside, versinger, alle sammen. Jeg vil da ikke like jer, som der ser den her video her, hvis I har en YouTube-kanal selvfølgelig. Eller Indomomio, eller hvad fanden. Hvis du nu bare lade være med og have videoer. Videoer er gode for jer. Det mener jeg i hvert fald. Hashtag det nu pis. Lad være med. Hashtag det. Hashtag lad være med at disse videoer og dislike videoer. Jeg mener det. Gør det for mig.